Hej YouTube, og velkommen til Empire War. Halløj. Det er en Lord of the Rings server, så... Ja, jeg fik point. I kan se koden i beskederne. Sin gondom. Den. Du har ikke nok. Jeg har ikke råd. Så tager jeg bare den der. Jeg er skide dårlig til at skyde med bue, faktisk. Så det er den perfekte. Hvornår starter vi egentlig? Hvad går du ud på? Det går ud på, at der er 2 hold, sådan som jeg lige har læst det, som der kæmper mod hinanden. Så handler det vist om at tage et flag. Prøv at kravle op i linealen. Så handler det bare om at tage et flag, vist. Det virker ikke. Hvis I har nogle forslag til, hvad vi kan lave sådan, fordi nogle gange så går vi lidt kold, så kan I bare skrive det. Men i traileren stod det så ikke også, man kunne være elver? Jo, det gjorde der. Men kan man ikke det? Jo, det kan man vist derovre. Det er vist 11. Men man kan kun være elver i 3 timer. Eller ikke 3 timer, 1,5 time. Det kan godt være. Du ved, når man starter. Har du fortrydelse på dit sværd? Nå nej, det har du ikke. Ja. Hey, der er en, der hedder... Ja, vi startede. Nej, Frederik. I var startet før. Hvad? I var startet før de der. Nå, det tager lige ting, som der er ved at gå i stykker. Nej, det gør du ikke. Dumme mand. Flygt! Hop ud over. Ja. Vi overlevede. Dum. Hvad? Okay, det er noget giftigt vand. Det gad jeg godt have vidst. Det vil jeg også godt. Frederik, du skal bare løbe hen til den grønne blok. Tryk højreklik på den grønne blok. Nå, det er sådan, man kommer videre. Smart. Stop med det der. Her er der en dinosaur på vores hold. Yeah, spis dem alle sammen. Au. Lav den lidt bedre. Hvorfor kan du ikke kravle i stigen? Au, nu dør jeg jo. Hvad skete der? Det der dør ondt. Hey. Var det ikke også noget med, at man kunne være en drage? Nej, det er der vist ikke. Okay, der er en, der står deroppe og skyder. Jamen, var der ikke nogen, der hed Næsguld? Du skal ikke skyde os. Men hvad var det der over? Han faldt ned. Han døde. Ej, sejt, der er sådan lys. Hvad for et lys? Deroppe. Jeg vil op. I skyder ikke.
Jeg vil nemlig også deroppe. Jeg tror ikke, der Ej, var det var da plads meget til sejt. antenne. Ja. Men, hvordan kom de andre derover? Der var en, der faldt ned. Ligesom dig. Man skal helt op, før man kan. Frederik. Okay, den var ret irriterende. Ja, jeg klarede det. Du falder ikke ned. Du kan godt. Du klarede parkouren. Du hopper bare der. Du dør, hvis du falder ned. Det er lige meget. Helt lige meget. Hop. Yeah! Lykkes. Du er inde. Gondor fører. Yes! Men, hvordan kom de der Mondor egentlig ud? Ved jeg ikke. Ej, lige der. Lige når du har brugt alle dine stiger. Puh. Jeg tror, jeg bliver nødt til at dræbe dig selv. Det nægter jeg at gøre her. Hop der ned. Tror du ikke, jeg dør lidt? De der. Haha, jeg er nederen. Skyd dem. De kan ikke forstå, hvor de bliver skudt fra. Gå ind. De kan ikke se dig. Det er sjovt. Skift ind. Nej! De fandt dig. Der stod en ud over. Hvordan i alverden kom de derop? Det ved jeg sgu ikke. Men hvis de kan komme op, så kan du også komme ned. Ja. Tror de, at man kan gå rundt i de der tårne? Ja, der er en trappe i tårnen. Ej, hvor det er lidt sjovt. Man kan bare skyde på mig. De ved ikke, hvem der kommer fra. Prøv at tænke, hvis der kommer en bagfra nu. Altså mod dig. Ja, Hvad? Hvordan gør I det der? Jeg tror, du har købt en enderperle. Ja, det har de nok. Det er sådan nogle irriterende viser. Men nu har du nogle stiger. Det er egentlig et meget fedt slot. Mm. Men har du ikke læderrustning? Jo, det har jeg. Nå, du har fået en farve. Ja, vi har taget deres slot. Og det der, det var så gjort. Hvad var så gjort? Der er en anden, der har sat en stige, så jeg ikke faldt helt ned. Yeah. Og det var lige ved, du faldt ned. Nu skal jeg over og åbne de kister. Penguins jellyfish. Sjovt navn. Kan man ikke? Nej! Hey, jeg har en idé. Sæt den der. Nej! Den er totalt topsikret. Han opdagede ikke noget. Så er der krig. Det er egentlig ret sjovt, de ikke opdager noget som Du helst. Du skal ned på en anden etage. Frik, hop ned. Jeg hopper ikke ned. Med stil. Ja, tusind tak. Så kan du sige dø med stil. Og så er alt sammen åbenbart godt. Nej! Det var godt lavet. Nu fik de et point. Eller nu fik de et minuspoint. Jo. Vi ses lige om lidt, når der er brug for nogen. Ja. Hej. Hej. Sådan, så er vi tilbage. Vi spawnede lige nede i borgen. Hvordan det? Det ved jeg ikke. Jeg trykker på en eller anden blok. Du er ikke blevet Mondor, vel? Hey, Frik. Nej. Hvad? Et slag? Det er lige irriterende. Gondor spiger min. Yes. Yes. Tror jeg nok. Nej. Så må du nøjes med Archer. Okay, jeg kan også godt være ham her. Okay, jeg kan construct. Du
Du kan bygge ting. Sådan, så kommer jeg over igen. Jeg vil spamme alle med at bygge. Det. Fabriksbygger, verden går i stykker. Yeah! Det passer for. Han er lidt en spasser. Byg en mur, så høj som en mur, så de ikke kan komme forbi. Nej! En udvej. Jeg kan ikke lide, når sådan noget der sker. Yeah, jeg er i live! Nej, du døde. Det var godt nok tæt på. Kan jeg bygge en base ned i lavaen? Hvordan lige ting, så man skal nå op og røre den der? Frik, der er en anden grøn blok lige foran dig. Det ved jeg, men... Det er den der, man skal røre. Hvorfor skal man røre det ind? Sådan. Så starter man inde i borgen. Starter jeg med forskellige ting. Kan jeg hugge her en blokke? Nej, hug i deres borg. Hvad er fordelen så lige? Kan I bygge en vej ned i lavaen? Nej, Frederik. Man kan sagtens komme forbi der. Det er ikke nogen genvej. Jo. I siger den onde spammer. Nej. Hey, kan du egentlig fjerne din egen blok? Det tror jeg. Hjælp! Jeg er fanget! Hjælp! Åh, shit! Det var sådan flygt! Nu dør jeg. Ja, til angreb! Ja, du vandt. Du har fået en stige. Nej! I dræber mig ikke! En stige til. Yeah! Det er stilen. Will! Kom så, løb. Vind. Jeg tror, jeg har fat, at jeg skal løbe. Tag stigerne. Jeg stjæler alle stiger i dit lille land. Hænder en kiste, tag den. Ingen. Hvordan har han gjort det? Han bryder tyngdekraftens lov i det her spil. Men det kunne du ikke gøre. Sådan. Så kan man gå op her. Hvordan i alverden gjorde han det? Sådan. Løb over trapperne. Okay, der er pænt højt op. Ja. Det var sådan, så hvis man faldt ned. Ah! Kan du overhælder dem? Ny etage. Jeg tror ikke, der er nogen, der har været så dumme at løbe op ad den her trappe. Det tror jeg heller ikke. Frederik? Hvad? Nej, Fabriks, ikke Frederik. Hvad sker der? Ah! Bok. Det må egentlig have taget ret lang tid bare at bygge trappen. Hvor mange trapper er det egentlig? Okay, alle spurter bare op, og alle dem, der kommer for at stoppe dem, bliver bare løbet ned. Hey. Stig. Hey. Hvad? Men for nye ting hver gang man trykker på sådan en. Hver gang man trykker på hvad? Tror man får for eksempel hvis du lige Hey, de der kister er jo rigtig gode. Man kan få nye ting. Hvis du har bygget 10 blokke, og så du bruger den igen, så får du 10 blokke. Jeg går bare op. Du bruger bare trappen. Hey, se, det var de gamle skin. Jeg har ikke lyst til at finde ud. Jeg blev tv-vært. Gode gamle dage. Du kan bare gå og vælge andre skyder. Bygman Bob til angreb! Jeg vinder! Men Bob, han bygger.
Shit, der er det. Hele verden går i stykker. Okay, det der, det er pænt sindssygt. Den der etage er bare fyldt med råde. Gå derop. Okay, ham det handler også råd. Jup. Nej! Ip. Der er tekniske problemer. Nu skal vi gå op ad trapperne igen. Nej, prøv at trykke på den anden. Nej. Okay, hvordan kommer man helt derop? Jeg skal bruge sine stiger. Kan jeg bygge mig op? Nej. Nå, skal man bare klikke derover? Ej, det er da meget smart. Så kan man bare hele tiden komme over. Ja. Episode nummer 4. Hvor lang tid har vi egentlig optaget nu? Lord of the Tower. Han har mange pile. Du dræber mig ikke, Det var tæt på. Hey, der er en til. Hvad? Nu døde du. Der er tekniske problemer. Beep. Okay, det må egentlig være ret irriterende for de der Mordor. Ja. Altså, de skal bruge lang tid på at komme op, og så der er vi er bare hele tiden heroppe. Ja, Frederik, der var en, du lige dræbte, han spawnede deroppe. Nå. Hey, Frederik, de vil af med det her der spawn. Til angreb! Jeg slår dem ned. Nej, Frederik! Flægt! Jeg slår dem ned. Kom så, jeg slår dem ned. Nej, Frederik! Jeg dræbte ham. Jeg dræbte ham faktisk. Ja. Jeg dræbte ham, jeg slår ham ud over. Wait, gå op i tårnet igen. Og den her gang falder du ikke ned. Det er det egentlig ret sjovt. Ja. Der var engang en lille Fubrix. Han faldt ned fra et tårn. Det skete for 2 sekunder siden. Det var en meget tragisk historie. Han faldt ned fra et tårn 27.000 gange i træk. Man forstod ikke, hvorfor han prøvede igen. Du slår mig ikke, du slår mig ikke, du slår mig ikke. Du slår mig ikke, du slår mig ikke. Ah! Dræb dem! Indtil man fandt ud af, at han troede, det var et spil. Ja, Frederik. Du kommer op til næste niveau. Men det var bare totalt. Nej, jeg ville have hoppet ud over. Det er det næste, jeg gør. Nej, Frederik, du skal bygge blokke foran der spawn. Okay, det ville være det ondeste, man kunne gøre. Byg alle dine blokke foran der spawn. Vær klar med blokkene. Der er egentlig ret mange trapper i det her spil. Ja. Ah! Nej, Frederik, du blev fanget af en blok. Meget slem ting. Meget slem gitter. Frederik, nu er du der. Nu skal du bare gå hen og spærre dig spawn til, imens de slår på. Nej, Frederik, din plan må ikke fejle. Flygt! Hvad der var lige dam dø. Frederik, du kan godt lide, når der ikke er nogen. I believe I can fly! Yeah! Igen! Det er sådan næsten bare, at man lige skal op til de der slow motion. Hey, kan du ikke tætte den igen i slow motion? Jeg kan prøve. Okay.
Ja. Det var slow motion død. Død, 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 død. Død, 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 død. Frederik. Okay, de har bare ingen chance. Okay, Frederik. Nej. Byg. Nej. Hvorfor er der så mange? Ja, jeg kan ikke sætte det. Det er sådan ugyldig location. Til angreb. Okay, ham den er ret god. Frederik. Jeg slår ned. Nej! Nej. Det skulle have ryddet over igen. Hey, har du lagt mærke til, at de skal forestille et træ? Skal det? Mm. Nej, det havde jeg ikke. Det. Hey. Ja, vi vandt! Jeg tror, det var alt for denne gang. Vi ses. Håber I nød den. I må gerne subscribe, ellers så lad bare være. Hej, YouTube! Hej.